skal vi holde fast i, fordi Simon kan ikke komme ind og spille igen. Nej, det er, han er færdig, siger han. Skal vi holde fast i, at du spiller dernede? Jeg vil jo egentlig gerne have dig skubbet lidt frem. Altså ikke specielt farlig. Nej. Altså ikke, det er mig, der styrer hele, men altså, det er mig nede midterfor, så vi kommer men er der, har vi alternativer til den der midterfor? Må jeg prøve at komme på toppen? Hvis det er. Ja, jeg synes også, det er lidt skidt. Må jeg prøve at komme på toppen? Vi ændrer bare lige formationen lidt. Men vi skal lige have, vi skal løse det her nede omkring midterforsvaret. Har vi nogen? Ellers så skal vi gå ned og spille 3 dernede jo, men det tænker jeg også.